jeg må sige det. Måske. Det er bare sorte mennesker dernede. Ja, det kan. Jo. Ja, vi kommer igen til Argentin jo. Og i morgen og lørdag. Og... Nå ja. Men, Nå, ja. hvad er det? Ja. Og klokken 23. Og det er på i aften, og der er lys på, og det er også noget. Var det bare det? Ja, det tror jeg bare var det. Jeg ved ikke, der kommer mere ud.